sagsoversigten og oprettelse af nye sager. Finder man en bil i topmenuen, åbnes den nye sagsoversigt automatisk. Her kan man i toppen oprette en ny sag af den valgte type. Derudover vises der historikken på bilen over alle de sager, der har været udført på den. En sag kan yderligere foldes ud, så man kan se varelinjer og kommentarerne. Ønsker man at åbne sagen, klikkes der på linket Gå til sagen. For at komme tilbage til sagsoversigten, klikkes der på Opret sag i menuen igen.